Jeg vil i denne video vise, hvordan man kan hente en video ind i Explain Everything, og i det her tilfælde er det en YouTube-video. Jeg starter med at åbne Explain Everything, trykker på plus for at starte et nyt projekt. Og lige snart jeg har startet projektet, så vil jeg gerne hente en video ind. Jeg går ud af Explain Everything og går til min browser, trykker på Safari, og her har jeg fundet en video, som jeg gerne vil have mine elever til at se. Jeg går op i toppen og trykker på der, hvor selve webadressen er, og hvis jeg holder fingeren i et par sekunder, så kommer der et forstørrelsesglas, og jeg slipper igen, og der kan jeg så vælg alt, og efterfølgende trykker jeg på kopier. Og så går jeg ud af browseren igen, og ind i Explain Everything, i min projekt skrivebord, og trykker på plus, og der kan jeg hente eller bruge det ikon, der hedder webbrowser, ned i højre hjørne, nederste hjørne, og så kommer der en model af en webbrowser. Og op i toppen, der kan jeg så ved at trykke med fingeren, indtil luppen kommer frem, sæt linket ind. Og lige snart jeg trykker på enter, så henter den linket ind i Explain Everything. Jeg kan så herfra ikke bare se videoen, men egentlig se hele webbrowseren. Så jeg trykker på afspil, så afspiller den så videoen. I det her tilfælde er det en skærmoptagelse, så man kan ikke høre lyden her. Jeg kan gå ind og stoppe videoen igen, og så kan jeg ved at sætte fingeren i venstre nederste hjørne og højre øverste hjørne, så kan jeg faktisk lave billedet mindre, sådan at jeg også får plads til tekst. Jeg kan søge i browseren ved at dobbeltklikke på browser window, så kan man se, at den flytter sig ned til plusset, og så vil jeg kunne søge i browser-vinduet og faktisk vælge en ny film fra serien.